Har vi noget beat bud? Jamen, jeg har lyst til at prøve at høre, hvordan det lyder, hvis vi sætter den meget op i tempo. Jeg var til audition her i Aarhus, hvor jeg kom ind i et studie med fire dommere. Jeg kendte kun en af dem, som var Sofie Østergaard. Det vi skal her, det er, at vi skal høre dig synge din sang til det track, som du har forberedt. Så kan det være, at vi skal prøve at kigge lidt på, om den ligger rytmisk, som den skal, eller om tingene skal være lidt hurtigere, lidt langsommere, lidt højere, lidt... Alt det der halløj. Ja. Og i første omgang, så spiller vi den altså bare sådan, som du er vant til, ikke? Når jeg går i skole, er der noget, der undrer mig. Juryen, de var rigtig søde, og de hjalp mig også med sådan noget med, at jeg sagde også, at jeg ville rigtig gerne have den op i tempo. Så sagde de, ja, det kan vi sagtens få gjort, og sådan noget. Så ja, de var også rigtig søde. Har vi noget beat-bud? Jamen, jeg har lyst til at prøve at høre, hvordan det lyder, hvis vi sætter den meget op i tempo, i forhold til, hvad du er vant til. Ja, tempo, jeg vil også gerne have den. Fordi den er lidt langsom, når den ligger der. Men jeg ved ikke helt, hvad det så betyder for teksten i omkvædet. Det var nemmere for mig at synge den, når det var, det gik lidt hurtigere i tempo. Det går for hurtigt i omkvædet også. Jeg kan bedre lide den sådan. Ja. Jeg var nervøs, og jeg var også glad, da jeg gik derfra, for jeg var rigtig nervøs for, gjorde jeg det nu godt nok? Og jeg var også glad, fordi det var det sidste, som jeg havde lige skulle gøre, og så var det sidste bare, om jeg kom med, eller om jeg ikke kom med.